Det siger Bruno Tilgær. Bruno Bakke. Bruno Lykke, kan du så svømme flere baner? Hvad så du? Hvad lille minik? Nu tror du på bålet. Well, that's good setup, men den får du ikke. Vi tager husk nu at riste pølserne selv. Ja, for sådan. Tag selv hen på bålet og høre en med mig gå i pølse. Pølse kan du skrige. Pølse kan du skrige. For sådan.